imellem dem, så er reaktionstiden lidt efter de afgørende. De to er den her i den røde eskort i venstre bane. Det er der ingen tvivl om. Han får det hele til at spille, så er der mere i den. Ingen tvivl om det. Og det betyder også, at den vil simpelthen parkeret, når han kører den her i Clausen. Og det går sidelæns derudad, og han slinger lidt dernedad. Det er ikke godt for en god tid, men det går rigtig voldsomt for sig dernedad. Kan vi få en god tid? Ja, 10.53. 10.53. Som bedste. Carsten er en af de få, der er under 10 sekunder i den her klasse. Alt lige har han mere at dele ud af. Så det er ikke bare. 5, 4, 3, 2, 1. Carsten kæmper inderligt med eskorten, der kører sidelæns hele vejen derned. Og her kører han simpelthen i mål over i den forkerte bane. Jeg tror simpelthen, han kørte i mål over i den forkerte bane. Vi har heller ikke fået nogen tid på ham, så han skulle simpelthen bare prøve at holde styr på den. Til gengæld fik Carsten Pedersen en tid på 9.74. 9.74, og dermed er han videre i finalen, og det er altså den sidste finale, vi lige skal have. I've created a monster, cause nobody wants to see Marshall no more. They want shady, I'm chopped liver. Well, if you want shady, this is what I'll give you. A little bit of me mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shot when I get